skal spille Seal of Brainrot sammen med min lillebror. Hej. Og ja, så... Ja, vi laver en video på hans telefon. Ja, fordi min lagger lidt for meget, når jeg recorder. Og så i dag skal vi bare få nogle sindssygt gode Brainrots. Så Victor, kom lige over i min base. Så kan du lige vise mine Brainrots. Okay, så det her det er min... Ja, Lavaca, Saturnita, og så har jeg den her kat, jeg ved ikke, hvad den hedder. Ja. Og så har jeg sådan en tiger. Ja, det er gode. Lad os se din, Victor. Og lad os gå over i din base. Og lad os se din base. Okay, din er ret trash indtil videre. Du har lige fået den her Giraffa Celestia. Den er fin nok. Men jeg har også rebirthet, det er derfor. Ligesom, ja. Men jeg sagde ikke... Nå, vi har det samme rebirth. Okay. Så nu skal vi bare håbe på, at vi får nogle sindssygt gode Brainrots. Okay. Jeg køber lige nogle... Fuck, jeg var tæt på at købe en... Hvorfor er der så mange Bini Pizzanini? Det ved jeg faktisk ikke. Eller bro, jeg tror det. Jamen. De spawner hver sekund. De spawner hver gang. Og jeg køber lige en visibility cloak og... Nej, ikke en kloak. Jamen ja. En kloak. Ja. Nå, jeg tror. Ja, der er nogen, der sjæler fra dig. Det er mig. Du kan ikke ramme mig. Ej, jeg får den. Jeg fik den. Nej. Ej, jeg kan bare tage den. Den er her. Ja. Men jeg er lidt ligeglad, for jeg har en. Ja, du har Jeg har en bare i bedre version. Jeg har en lave version. Ja, De synes jeg er gode. Victor, elsker du at danse? Ja. Ej, fuck. Tæk det. Du skal lige tage min igen. Jeg kommer til at stå der. Men må jeg gerne få den her i stedet for? Hvad for en? Den her. Hvorfor? Den er dårlig. Jamen, må jeg få den? Ja, bare tag den. Ej, prøv at se. Los Crocodilitos. Og jeg klemmer lige de her offline cache. Okay. Jeg går lige ovenpå. Lad os se, hvad der er ovenpå. Nej, der har jeg ikke noget. Det tager så lang tid. Hvornår kommer der nogle gode nu? Vent, hvor meget gæt? Der burde komme en legendary lige nu. Har du købt det? Ja, det var der. Jo. Hvor er der legendary? Den her Bulbaloni, Luloni, eller hvad Nej, fuck det er noget. mærkeligt noget. Ja. Og næste video, der skal vi spille... Hvad skal vi spille næste video? Skriv i kommentaren. Hvis der ikke er nogen, der kommer til at skrive i kommentaren, så vælger vi bare et short spil i Roblox. Ja. Måske spiller vi Grow Garden. Ja, måske. Ellers så kan vi måske også spille in-game. Ja. Og prøv at se, om mig eller dig kan klare spillet. Det er sådan umuligt, det... Eller det er ikke så... Ja, det er meget svært, fordi... Nogle gange så... Ja, i det der Squid Game X2, det er nemmere. Squid Game X? Ja. Nå, det der, ja. Det er nemt brunder. Der er der et push og... Ja. Men i in-game er det faktisk ret nemt at... Det der green line, red line. Okay, nu skal vi... fokusere på Seal of Brainrot. Rhinotosterino er her. Vil du have den, Victor? Ja, den er... Rhinotosterino. Det er fint nok, godt. For mig er den... Ja, fin nok også. Jeg går lige over til min base og får noget penge. Og hvis I får 10 likes på den her video, så laver vi en giveaway på Lavaca, Saturnita. Så ja, I skal bare skrive i kommentaren. I skal bare skrive jeg er med til giveaway. Så er du med til giveawayen, og så til sidst, når vi får 10 likes, så spinner vi wheel, og så skal vi se, hvem der får den. Dem i comments. Og den, der får den, skal bare add os på Roblox. Jeg skal nok skrive navnet i description på YouTube, hvad vi hedder.
Og så adder du mig, og hvis du ikke svarer efter 5 timer, så vælger vi en ny. Så ja. Og det er en Bloodroth La Vaca Saturno Saturnita. Den er en secret, og den giver 500.000 hver sekund, fordi den er Bloodroth. Så det er ikke så. Så ja. Og hvornår får jeg egentlig det her gratis spil? Nå, det gør jeg om 1 time og 46 minutter. Så langt skal videoen ikke være. Ja. Og lad os se, om det kommer noget bedre. Prøv at se, hvis der kommer en Brainrot godt nu. De har det sådan i starten. Når det, hvad? Kom der ikke en Brainrot godt i starten? Det var den der Giraffe, ja. Celestia. Der lavede vi ikke video. Der var vi ved at begynde, men ja. Så når der kommer admin abuse i Steel Brainrot, så tror jeg også, vi kommer til at lave en video. Der, hvor vi får Ja, ting. og jeg går i min vens private server, som under sådan der, ja. Der hvor vi får mest luck, men ja. Så når der kommer en admin abuse i Steel Brainrot, så skal vi nok lave en video. Så ja. Kommer der ikke sådan nogle gode ting? Og jeg vil ønske, jeg vil ønske, jeg havde sådan 5.000 Robux lige. Så kunne jeg købe admin. Og nu virker det, Brunner. Før var det sådan goofy, det var sådan agtigt, ja. Der kunne det gamle admin abuse. Nej, det gamle admin, det man kunne købe. Der spawnede en legendary igen. Der kunne du ikke, der kunne du kun danse, det er det eneste. Nej, ikke dans. Og være sådan en T-Rex eller sådan noget. Ja, men nu, der kunne du spawne alle Brainrots du ind. Så jeg ville ønske, at jeg havde 5.000 Robux. Så kunne jeg købe det. Så kunne jeg lave giveaway hver dag. Nå, det er den... Ja. Så vi køber. Bombardiro Jo, Brunner, så crocodile. kan vi... lave det der ritual der. Ja. Og så du har en ikke, og har jeg en? Nej, det har jeg ikke. Jeg har brugt alle mine. Jeg bruger dem. Jeg giver dem bare til mine venner. Så ja, vi kan også lave en giveaway på Los Crocodilitos måske. Men ikke nu. Først skal vi La Vaca. Ja, Brunner. Måske Brunner. Ja, Den er ret svær at få, eller begge ting er svære at få. Men mest La Vaca. Der er en mere Rhino Tostarino. Rhino Tostarino. Det køber du bare vidt. Der kommer en... Det er faktisk legendary lidt om luck. 4 sekunder. Der kommer legendary om 4 sekunder. Jeg gætter på, at det bliver Octopini Blueberry Lineal. Nej, det er Chimpanzee, okay. Og jeg er ved at købe den. Jeg køber den nogle gange. Jeg ved ikke. Nå. Vent. Jeg har glemt det. Victor, vil du danse? Vent, kig. Ja, hvad er det? Det tægt du ind, du danser. Hvorfor var det ikke sådan... hvad nu den der dans er? Den der, hvor man sådan... Jeg ved ikke hvad, men... Nu må vi håbe noget, nu må vi... Husk at subscribe til vores channel og like videoen.